For at spare energi skal du reducere dit varmespild. Rent varmeteknisk findes der 3 former for varmeoverførsel i boliger. Der er varmeoverførsel igennem ledning, altså ved direkte kontakt. Varmeoverførsel gennem konvektion eller luftstrømning. Og varmeoverførsel gennem stråling. Med traditionel isoleringsmateriale begrænser du især varmeoverførsel ved direkte kontakt med luftstrøm. Alufolien i Airflex reflekterer desuden varmestrålingen tilbage. Men en luftspalte i konstruktionen på mellem 2,5 til 3 cm optimerer isoleringsværdierne for alt isolering. Et afprøvet koncept, som vi har kendt til i lang tid som ved en termokande. Airflex er CE og ETR-mærket af EOTA, den europæiske organisation for teknisk godkendelse. ETA er lige med europæisk teknisk godkendelse. Så er du sikker på, at du bruger de rigtige bygningsvarer. Med Airflex kan du spare energi. Spørgsmålet er, hvor meget ønsker du at spare? Installation på støbt betongulv. 30-150 mm overlapning. Hæftning ved hjælp af 75 mm reflekterende tape. Minimum 100 mm forlængelse på væggene. Installation af plasmamembran. Plastdug lægges ud over Airflexen. Det forhindrer, at betonen korriderer Airflexen. Elgulvvarme rulles ud, eller ved vandbåren gulvvarme lægges rivonet, hvor PEX-rørene fæstes. Betonen udlægges efter de gældende regler. Puds med tykkelse på mindst 60 mm. Installation på indervæg. Hæftning eller sømning af Airflex til strøjer. Hæftning mellem paneler ved hjælp af reflekterende tape. Afstandslister monteres på væg minimum 25 mm tykkelse. Vægbeklædning monteres. Opsætning af gipsplade tillader 20 mm mellemrum. Installation af udluftningsrist skal placeres diagonalt på væggen. Montage af ramme til tagbeklædning. Hæftning eller sømning af Airflex til strøjer. Hæftning mellem paneler ved hjælp af selvklæbende reflekterende tape. Så er loftet klar til at blive monteret med det ønskede materiale. For yderligere information se monteringsvejledningen på hjemmesiden.